I dag skal vi prøve tre forskellige netcaféer til tre forskellige prisniveauer. Men som I kan se, mangler jeg en gæst. Ham skal vi op og hente nu. Fornøjelse. Er vi klar, du er? Gæsten i dag, det er min manager og rigtig gode ven, Simon. Fornøjelse at have dig med. Vi gamer begge to virkelig meget. Vi er begge to inde i e-sport. Hvad tænker du om netcafé? Har du været på det før? Hvordan? Ja, jeg har været meget på netcafé, før jeg selv fik det, sådan her. Ja. Men det er jo sådan lidt en... Det er lidt slimet, ikke? Det er lidt slimet. Det er lidt slimet. Jeg kan faktisk huske, da jeg var lille, der plejede vi at fejre børnefødselsdag på netcafé. Det er måske lidt nørdet, men nu skal vi i hvert fald se de netcaféer i tre forskellige prisklasser. Det er de ting, vi kommer til at vurdere på i løbet af dagen. Vi kommer til at vurdere på alle steders toast, alle steders atmosfære, og så til sidst, men ikke mindst, computerne. Kan man spille det spil, man egentlig skal spille? Og det første, vi starter med i dag, det er atmosfæren. Og, alle fordommene. Kan man sige, det er lige op til alle fordommene. Der er ikke sådan mega mange. Det er ikke års aften. Men hey, det er hyggeligt, og hvis du bare skal spille, så er du finere. Yeah. For at teste computernes specs, og om de er så gode nok til vores spil, så kommer vi til at spille Counter-Strike. Vi kommer til at spille ME1. Jeg kommer til at rulle dig. Og så kommer vi til at se, altså, om computerne har det, som vi skal bruge for at spille vores spil. Og hvis man bliver lidt sulten, mens du er på netcafé, så har vi altså en hel browser her. Man kan altså få nogle barbell proteindrink, fordi man har altså brug for proteiner, når man sidder og gamer. Hvad kan man få mere? Selvfølgelig alle klassiske booster, der er energidrik. Jamen, vi er nu i fuld gang med at sidde og spille MV1 på Let's Play, og vi har fået at vide, at den her netcafé, den altså er ældre end mig. Vi har altså både et VIP-rum, og så har de altså også et tilbud om natten, som altså gør, at du får ca. 10 timer for 25 kroner. Fordi du altså får også en hel masse ekstra toast, cola osv. Og det er altså derfor, vi så på hjemmesiden, der stod fra 10 kroner. Så vi er altså ikke blevet scammet, vi er bare dumme. Det er altså noget okay gear, hvad jeg faktisk siger, man sidder og spiller med. Noget af det er måske lidt mere greasy end andet, men sådan er det. Det er jo netcafé, det er en del af charmen. Skærme 60 Hz. Jeg ved ikke, hvordan det er inde i VIP-rummet, men personligt så skal jeg helst have 144 Hz. Headsettet, det er HyperX, det er lidt brugt, men den del af charmen jo. Når man sidder for 10-20 kroner i timen cirka og spiller, så er det faktisk okay gear. Skræm med, der er jo også en forretning, der er også nogen, der skal tjene penge, så det er en ærlig sag. Lad mig nu ramme et hoved her, altså. Nice. Der er no way! Thank God. 16-14. Vi tager the dub. Tredje ting, vi rater på netcaféer. På Let's Play. Billigste af alle. Det er en helt god. En god... Okay. Det er simpelthen... Det er et pepperoni. Det kan jeg godt lide at se, jo. Hvad siger du? Sucuk, får vi at vide. Det er sucuk. Jamen, skål. Skål, mand. Men der er lidt spicy. Der er sådan lidt chili på det. Jo. Hvad giver vi den mere til 10? En jævn 7'er. Det kan ikke godt snise op på noget. Det er ikke en 7'er. Altså på en toast? Det er den 4. Er en toast at være? Det er den 4. Hvad skal der en toast for, at det skal op på? Bare vent til senere. Jeg er høj forventninger. Jeg er høj forventninger. Hvad skal det hedde? Sucuk? Jo, det smager as. Hvorfor er det, at det er blevet sådan... Det er blevet sådan en ting med dig i videoerne nu? At du skal også smage på maden, som om du er sådan en fattig en, der får lov til at spise til sidst. Det var så Let's Play. Hvad er dine tanker om netcaféen? Altså, alt er jo præcis, som man forventer, når man kommer ind i sådan et sted. Jamen, det er det. Der er lidt dunkel, der er ikke så super fyldt op med mennesker. Tastaturet er lidt fedtet, men altså... Det er den klassiske netcafé, det er det, vi forbinder med netcaféen, ikke? Nu skal vi videre til den midterste pris, som altså er Game Time, som ligger inde ved Østerbro, lige under parken faktisk. Det bliver interessant at se, hvordan den kommer til at se ud. Vi står nu foran parken Game Time, som altså er det midterste prisniveau i forhold til vores tre netcaféer. Som I kan se, lokation ligger jo Østerbro lige under parken. Men hvad har vi forventninger til den her base? Jeg tror bare, det er en større udgave. Det tror jeg også. Jeg tror meget, det kommer til at blive det samme. Men nu får vi at se right off the bat, som jeg begynder at sige. Meget, meget større netcafé allerede. Jamen, vi har fået VIP-rummet. Hvilken fornøjelse. Og vi ser selvfølgelig vores kære venner fra Astralis til at spille. Men jeg ved ikke, om I kan høre det på mikrofonen, men der er nogen, der borer lige ved siden af. Jeg synes godt, man kan konkludere det allerede. Man kan godt mærke, at det er lidt lækre. Altså, det er noget bedre stole. Ja. Jeg tror bare, kvaliteten sådan er... Og det der, er lige oppe en tand, og det er også fair nok, fordi sådan er det jo med prisniveauet, når det også stiger, ikke? Cool. Nu er vi stået også til rette på Game Time, og nu skal vi lige selvfølgelig tjekke shoppen ud. Altså, noget, der er bare common, I guess, på alle netcaféer, det er, at man kan bestille sådan fra stedet. Og her kan du altså også få øl. Du kan få blank, simpelthen en fadøl. Godt lige sådan varme op her, inden du tager i byen.
Ja. Så bare sidde og drikke en masse blank, og så ramme med parken. Se, der er to forskellige slags spillere. Der er en, der bare kommer ind, klikker hovedet, fordi han er god, og så er der en, der sidder og laver settings derover. Ja, vi har lige set, du tog den ned. Kom, lad mig, hvor er du henne? Lad os lige snakke gear. Altså, musemunden er jo noget større her. Og det kan jeg jo godt lide, fordi jeg spiller med langsomt sættes. Ja. Lækkert. Mekanisk tastatur. Det vigtigste af det hele, det er faktisk, at computeren, du kan se spillet, det kører helt smooth. Det gør jeg ikke, det der, vel? Mener du det der, hvor low er du? Nej, hvor er du f***ing klam, altså! Ja, vi tager det første lås i dag. Det er en del af charmen. 1-1. Ja, vi er klar til toast-testen. Part 2. Nu er vi altså på game time. Allerede en langt bedre toast her, ikke? Mm. Nu sprøder. Mm. Måske er det mere tør. Men jeg rammer også syg, er det? Nej. Jeg føler, at man godt kan mærke, at den her har været en toaster. You feel me? Ja, men det er ikke, den er ikke bare optaget en mikrobølgeovn. Så var du mere. Den er faktisk godkendt. Jeg vil faktisk give en 7'er her. Jeg vil give en 7'er. Det her er nok en 7'er, så er den gamle en 5'er. Ja. En jævn 5'er. Ja, det kan jeg respektere. Det kan jeg respektere. Ja. Altså, det minder mig jo med SFO'en. Du ved, når du kommer ind fra skole eller sådan noget, du selv laver en derhjemme. Nå, det var så game time. Vi kom ud selvfølgelig til regnvejr, men jeg kunne godt have brugt nogle flere timer inde på netcafé. Det er jo egentlig nok de her måneder, der er helt perfekt at være på netcafé. Men game time, hvad siger vi? Yay! Mega fedt, at man kan få sit eget rum, at der er så mange muligheder for at få sit eget rum, hvis man nu kan samle 10 gutter til at sidde sammen på lagen eller et eller andet og bare hygge og spille mod hinanden. Ja. Større lokaler, sådan, det ved jeg ikke, det giver bare en anden atmosfære, at der er plads. Det føles mere lækkert, ikke? Ja. Vi kender alle sammen Astralis, og de har altså gået ud og lavet deres egen netcafé, som altså ligger inde i smørhullet af København, inde ved Rådhuspladsen. Så det bliver interessant at se. Vi skal derind nu, og det er jo altså den helt dyre prisklasse. Rådhuspladsen, Københavns Plads. Vi står altså på det mest usædvanlige sted i forhold til en netcafé. Det er altså helt ærligt, hvem i alverden tænker, lad os lave en netcafé det sted, hvor der er druk, hvor der er gang i den. Eller hvad? Måske. Jeg ved ikke, om jeg er helt væk her. Nej, det var fuldstændig ret. Altså, det er Danmarks dyreste adresse til en netcafé. Ja, det er det. Det er det. Så det er jo interessant også at tænke på, hvordan de overhovedet tjener penge, men man har håbet, der er en masse, der er op. Altså, ja, det er en netcafé, men det er jo lige så meget også branding for Astralis selv. Ikke? Det er vigtigt lige at have med det. Okay, stemningstjek inde i VIP-rummet. En fornøjelse. Lækkert jo. Allerede kan man godt se, right off the bat, at det er altså lækkert det her. Prøv lige at se. Udsigt ud til Københavns Hovedbanegård, næsten, basically. Jeg har taget VIP-rummet. Det skal være det dyreste af det dyreste, det lækreste af det lækreste. Så kan I se, der er VIP-rum her. VIP 1, 2, 3, 4 VIP-rums i alt. Og som I kan se, som vi også snakkede om tidligere, branding-wise, det er jo mest alt for branding, Astralis Nexus, fordi det altså er Astralis, ikke? Så her kan vi se de casual gamere. Det er altså sådan her, det ser ud helt normalt. Så har vi pro-rummet her. Så er der også normale computere her, som altså har en helt crazy udsigt her. Man kan sige, at atmosfæren eller stemningen herinde, den er lidt anderledes, nemlig som vi også lige snakkede om i forhold til det her med, at det ikke er så mørkt. Men på samme tid, så kunne jeg godt forestille mig, at hvis det var fuld hus her, så ville det være sådan, det vil være en kontrolleret fed stemning, giver det mening? Hvor ved de andre steder, der føler man lidt, det godt kunne måske blive sådan lidt for vildt, fordi man sidder lidt tættere her. Ej, rent, hvor du svinger der. Som de andre steder, jeg kan mærke, det er bare blevet almen. Alle steder, der kan man altså bestille drikkevarer, mad, hele vidden fra computeren simpelthen. Og subscribe. Lav en svendflex, så får du en til. Bum. Nu må vi se, om han husker at like og subscribe, eller om I husker at like og subscribe. Nej, Sønder, du er så low. Allerede sprød. Den ligner, den her ser... Den ser lidt tør ud, nok kan lege. Men hey. Skål. Den smager mere. Ja. Det er godt, vi lige har noget at drikke, men hey. Altså bedre ost og bedre skinke end de andre steder. Kvaliteten er bedre. Jeg giver den her 6. I? Ja. 6'er. Så toastvinderen, det var faktisk game time, ikke? Jo. Og vi har altså ikke specielt nuggets fra de andre steder, men vi fik at vide, at det skulle man altså prøve her, og det skulle være det bedste, så det giver vi selvfølgelig et forsøg. De ser faktisk virkelig gode ud. Not gonna lie, de ser virkelig, virkelig gode ud. Skål. Skål, mand. Den er varm. Ja, den er varm. Den er god. Ja.
Ej, hvor var den varm. Shit, det smager godt. Det smager faktisk af ægte kylling. Mm. Eller er jeg helt væk? Mm. Jeg skulle søge på Astralis Nexus placering i forhold til pris på Google. Det var altså de tre netcaféer til tre forskellige prisklasser. Simon, hvad ser vi? Hvilken er mest værd? Jeg tror, det bliver game time for mig. Game time? Mm. Jeg tror bare i forhold til pris og i forhold til, hvor lækkert der er og kvalitet på tastatur og mus og støj for andre og sådan noget. Og så er det også, altså, det er også okay, at der er lidt mørkt derinde, og det bliver sådan lidt cave-agtigt. Det er sådan lidt cave-agtigt. Ja. Jeg vil faktisk være uenig, og jeg tror faktisk, jeg giver den til Nexus, som altså er det dyreste. Og grunden til, at jeg gør det er fordi, at i forhold til mine behov, jeg har jo selv et setup derhjemme, så hvis det er, at jeg skal ud og du ved, på en netcafé, så tænker jeg, så må man gerne lige tabe sutten lidt og lige give det ekstra, for det bliver lidt lækkert. Så jeg giver den faktisk til Nexus. Jeg synes faktisk, det var det lækkerste sted. Hvis du har noget derhjemme, og hvis du ikke har noget setup derhjemme, det har det rigtig meget at sige, hvad du ender med at gå 100%, med. Fordi hvis du ikke har noget overhovedet derhjemme, så er det jo næsten bare lige før, man bare skal have det billigste. Det giver jo god mening. Og det der, jeg tænker, value-mæssigt, så kan det fint gå det med godt følge. Men jeg vil sige, skal du have det lidt lækkert, og som du siger, tab sutten, så er det klart Nexus. Hvis du siger gutter, ikke, man lige skal have en boy, så er det fucking nice. Det er det, jeg tænker, ikke? Men skriv ned i kommentaren, hvilken netcafé synes I var mest værd for pengene. Og skriv altså også, hvilken video skal vi lave næste gang. Skal det være noget mad, skal det være en oplevelse, skal det være hotel? Skriv ned i kommentaren.